Cheat curls er en øvelse for biceps, hvor man bruger noget momentum fra bagkæden til at kunne løfte nogle flere kilo. Udføres den korrekt, kan man lægge endnu mere belastning på biceps, end man vil kunne i en almindelig øvelse. Udføres den forkert, hvor man runder og svejer ryggen, lægger man en høj belastning på lænden, og ikke nødvendigvis en højere belastning på armene. Når du udfører øvelsen, er det anbefalesværdigt at holde igen så meget som muligt på vejen ned, og kun bruge momentum på vejen op.